I 50'erne udviklede landmænd hydrosoning som den nemmeste måde at så flot græs på. 60 år senere er teknologien blevet udviklet mange gange. Men du gør stadig sådan her. Du ønsker en flot græsplæne, men har mest tørre områder. Hundepletter, nedslidte gangarealer og rigtigt kedeligt græs. Sikkert mareridt. Du sår, vander og venter, men det eneste, der gror, er ukrudt. Ja, det er ikke så mærkeligt. Frøene skylles væk af regn, blæser bort med vinden eller bliver spist af fugle. Og så får du en sommer med masser af arbejde for at redde græsplænen. Tænk, hvis du kunne gøre som landmændene og anvende hydrosoning og gøre som en ægte professionel. Det kan du nu. Vi præsenterer den revolutionerende Hydromousse Liquid Lawn. Nu kan du hydroså nøjagtigt som de professionelle og få den flotte græsplæne, som du altid har drømt om. Med Spray & Stay-teknologien, græsset gror der, hvor du sprayer på det. Og det vokser godt. Begynd at så en grøn græsplæne helt lige til. Hvis du kan vande din have, kan du også anvende hydrosoning og få et fantastisk resultat. Det er tre nemme trin. Start med at koble din haveslange på, drej så på justeringsknappen for at begynde at så, og spray derefter på de steder, hvor du ønsker at få nyt græs. Hydromousse-formularen blander og fordeler frøene jævnt og giver dig et smukt resultat. Du slipper for at gætte på, hvor mange frø du skal bruge. Hydromousse viser dig præcis, hvor du har sået, og på den måde undgår du spild, eftersom at frøene bliver liggende der, hvor du har sprayet dem. Hurtigt og nemt får du en smuk græsplæne. Mousse-formularen indeholder en miljøvenlig væske, som bliver liggende der, hvor du sprayer den. Den indeholder også et blødgørende middel, som opløser hård jord, så vandet kan absorberes. Alt dette for at give dig en smuk græsplæne. Vi sprayede Hydromousse på denne lodrette plade. Og se her, frøene blev hængende, selvom den vendte på hovedet, og græsset vokser fint, til og med på en lodret væg. Græsset gror til med i varme og kulde,